specielt begejstret for at savne. Savn betyder jo naturligvis, at jeg holder af. Men hvem skal det gavne? Så jeg passer på at give mig hen. Ellers føler jeg mig lidt alene. Men jeg er begyndt at give slip her den seneste tid. Julen er vendt stærkt tilbage. Det var jo lige præcis, hvad nisserne sagde til mig. Tilbage i de tristeste januardage. De sagde, slap af, den var da gudskelov kun sat på standby. Så de næste uger satser jeg på, at jeg skal passe og pleje traditionen. Bager gæstfri over for protein og flå lidt kork. Ud af godt beroen, tror jeg venter til det nye år. Med at træne mine squats og lunges. Hvad med vi hygger os lidt her den kommende tid? Julen er vendt stærkt tilbage. Det var jo lige præcis hvad nisserne sagde til mig. Tilbage i de tristeste januardage. De sagde slap af, den var der kun sat på standby. Sad boy.